Danskere lider af for lavt stofskifte, det viser en endnu ikke offentliggjort befolkningsundersøgelse. Og det betyder altså, at omkring 500.000 danskere går rundt med en lidelse, som for manges vedkommende ikke er opdaget og derfor ikke bliver behandlet. Og det kan få alvorlige konsekvenser. Vi skal nu møde 29-årige Christina Gjelstrup Andersen fra Sønderborg, som efter 5 år med for lavt stofskifte har en uddannelse, hun ikke husker, har fået 4 aborter og kæmper med både voldsom træthed og med vægten. Christina Gjelstrup Andersen har lavt stofskifte. Det fik hun konstateret for 2 år siden, men der gik mange år, før den praktiserende læge opdagede, hvad der var galt med hende. Jeg har det rigtig dårligt. For eksempel står uddannelsen som markedsføringsøkonom hen i toerne. Det er ikke fast, det jeg lærer. Og jeg kan ikke huske, hvad læreren siger. Og jeg har rigtig svært ved at få den her uddannelse til at hænge sammen. Til sidst insisterer hendes mand på, at hendes læge endnu en gang skal lave et omfattende helbredstjek. Hun startede ud med at sige, at du har lavet D-vitamin, og jeg skulle til at tage tilskud. I øvrigt så har du også lavet stofskifte, men vi gør ikke noget ved det lige nu. Det kan godt variere. Så jeg gjorde ikke noget. Men jeg fortsatte med at have det dårligt. Efter et halvt år bliver blodprøvemålingerne lavet igen. Stofskiftet er stadig lavt, så endelig får hun medicinen ordineret. Får du det så bedre? Nej, jeg får det værre. Jeg føler mig endnu mere doven, jeg føler mig endnu mere træt. Nogle gange så skal jeg kravle ud af sengen. Det viser sig nemlig, at Christina Andersen er en af de forholdsvis mange stofskifteramte, der ikke får det meget bedre på den gængse medicin mod lavt stofskifte. Men hendes blodprøvetal bliver normale, og derfor afviser de praktiserende læger i flere år, hun kan blive henvist til en speciallæge og en eventuel anden behandling. Jamen det er udmattende. Det er simpelthen udmattende at skulle tage imod og høre, at du er sund og rask og velreguleret. Og jeg orker ikke dagens gerning, når jeg kommer hjem. Christina Gjelstrup Andersen har for få måneder siden endelig fundet en praktiserende læge, der har ville henvise hende til yderligere udredning hos en speciallæge på Sjælland. Så nu tør hun igen tro på, hun kan få livet tilbage. Ja, vi har i dag forgæves forsøgt at få en kommentar fra de praktiserende læger i Region Syddanmark, men uden held. Men tidligere i dag, der talte jeg med Helle Sydendal. Hun har netop udgivet bogen Få livet tilbage. Bogen den handler om, hvordan man lever med lavt stofskifte. Og det er baseret på hendes egen mangeårige kamp med lægerne, før hun fik diagnosen og en ordentlig medicinsk behandling. Jeg spurgte hende, hvor almindelig en historie som Christina Gjelstrup Andersens egentlig er. Jamen i de sidste par år har jeg interviewet rigtig mange primært kvinder omkring lavt stofskifte. Og jeg vil sige, at Christinas historie viser rigtig godt, hvad mange kommer ud for. Hvordan er det så, at et lavt stofskifte går ind og påvirker hverdagen? Jamen lavt stofskifte er jo mangel på stofskiftehormoner, og dem er der behov for i samtlige celler i kroppen. Så når du er i underskud, så får du mange symptomer, både i hjernen, at du tænker ikke så godt, du kan ikke huske, man bliver træt, men man kan også få problemer med hjertet, og ens kondition bliver dårlig, dit hår falder af. Altså det påvirker rigtig meget. Men lægerne siger jo, at stofskiftesygdomme er jo forholdsvis ukompliceret at behandle. Så hvorfor mener du, at det her det er et problem, man skal være så opmærksom på? Ja, man skal være meget opmærksom, fordi for det første, så er der rigtig mange, når de kommer med symptomerne til læge, så bliver de ikke undersøgt for stofskiftesygdom, fordi symptomerne kan forveksles med mange andre ting. For det andet, så er lægerne måske ikke opmærksomme på den allernyeste forskning, som viser, at selv let lavt stofgifte, det som lægefagligt hedder subklinisk lavt stofgifte, kan være årsag både til problemer med hjertet og især også graviditetsproblemer. Men et let lavt stofgifte kan give samtlige symptomer på lavt stofgifte. Helt kort her til sidst. Hvis man er nervøs for, om man lider af stofskifteproblemer, hvad skal man så gøre? Ja, man skal selvfølgelig gå til lægen, men man bliver nok nødt til selv at sætte sig lidt ind i, hvordan man skal undersøges, fordi lægerne ikke altid tager alle de blodprøver, der skal til. Typisk tager de en blodprøve eller en blodværdi, men
Det er bare ikke altid nok, og derfor er der for manges vedkommende behov for at undersøge sagen, inden man går til lægen. Ja, på vores hjemmeside tvsyd.dk, der kan du teste dig selv og se, om du har symptomer på for lavt stofskifte. Men vi hører også meget gerne fra dig, hvis du har erfaringer med for lavt stofskifte, så del dine erfaringer og deltag i debatten på TV Syds Facebook-side. Flere og flere Masser af mennesker her i Syd- og Sønderjylland har et elendigt liv, fordi de har problemer med stofskiftet. Mange må gå fra læge til læge uden at få den rigtige diagnose og den rigtige behandling. Sådan var det også for Christina Gjelstrup Andersen fra Sønderborg. Men så fik hun blandt andet fingrene i bogen, der er her bag mig, og det var den helt rigtige hjælp. Jeg har det fantastisk. Jeg har det skide godt. Og havde aldrig sådan drømt om, at jeg skulle få det så godt. Sådan siger Christina Gjelstrup Andersen altså i dag. Vi besøgte hende for første gang den 19. maj. På det tidspunkt havde hendes liv været et helvede gennem 7 år. Hvert skridt hun tog gjorde ondt, hukommelsen svigtede, og det ene overflødige kilo efter det andet satte sig på sidebenene. Hos sin læge fik hun at vide, at hun var rask. Alligevel orkede hun næsten ikke at kravle ud af sengen, og den uddannelse, hun var i gang med, stod som en tåge for hende. Det var hendes mand, som fik hende igennem endnu et omfattende helbredstjek. I dag, 1,5 måned senere, er det så en helt anden Christina, vi møder. Energien og livsglæden er vendt tilbage, og for første gang i årevis har hun rent faktisk tabt sig. For få måneder siden gjorde det ondt i hver eneste muskel at stå ud af sengen. I dag træner Christina Gjelstrup Andersen 5 dage om ugen. Jeg kan huske, jeg kan træne, jeg kan leve. Hun har skiftet læge 20 gange, og først for 2 måneder siden er hun begyndt på en medicin, der virker. Tidligere så havde jeg måske haft en træningsteam. Og så havde jeg glædet mig resten af dagen, for det kunne jeg ikke holde til. Jeg skal på arbejde senere i dag, og det ser jeg ikke noget problem i. Forfatter Helle Sydendal har skrevet en bog for at hjælpe de 500.000 danskere, der ligesom Christina Gjelstrup Andersen har lavt stofskifte. Det er nemlig kun hver 5. med sygdommen, der får behandling. Hun er bare 1 ud af 500.000 danskere med lavt stofskifte. En befolkningsundersøgelse viser, at kun hver 5. med sygdommen er i behandling. Jeg synes bare, det er sådan en fed fornemmelse, jeg har, når jeg er nede og træne nu her. Når man har lavt stofskifte, går det ofte ud over helbredet og kroppens evne til at forbrænde kalorier. For Christina Gjelstrup Andersen betød det også, at hendes hukommelse svigtede. Før i tiden har jeg nærmest følt, at jeg har rendt rundt i et komplet blackout hele tiden. At det der røg ind, det røg ud på samme tid. Men jeg kan huske mere nu. Okay. Efter udgivelsen af bogen har over 2.000 ringet til Helle Sydendal for at få hjælp, fordi de ikke kan få den hos deres egen læge. Problemet er, at symptomerne kan forveksles med mange andre ting. Og derfor så ved jeg, at der er rigtig, rigtig mange kvinder, der går til lægen med symptomer som f.eks. træthed, koncentrationsbesvær, de tager på, de har ondt i muskler og led, hvor lægen siger til dem, jamen altså, du må bare i gang med at motionere, du må spise sundt, så får du det bedre. Træning og sund mad kan ikke kurere lavt stofskifte. Man skal til læge, for kun medicin kan give kroppen de manglende stofskiftehormoner. Helle Sydendal mener, at lægerne skal blive bedre til at opdage lavt stofskifte. Man er nødt til at forklare lægen, at man vil undersøges for lavt stofskifte, hvis lægen ikke vil gøre det. Og hvis lægen stadigvæk ikke vil det, jamen, så er der kun én ting at gøre, det er at skifte læge. Fordi der er masser af læger, der tager det alvorligt, men desværre er der også en del læger, som ikke ved så meget om det, og derfor ikke fokuserer så meget på det. Christina Gjelstrup Andersen kan nu tydeligt mærke, at behandlingen virker. Hun har tabt sig 2 kilo i den seneste uge. Jeg har ikke dage, hvor jeg ikke orker at gå op ad trappen. Jeg bliver ikke træt i mine ben, hvis jeg er ude at cykle 30 km. Jeg har det skide godt, for at sige det mildt. Jeg har det rigtig, rigtig godt. Og hvis du vil følge med i, hvordan det går Christina Gjelstrup Andersen fremover, så kan du finde et link til hendes blog om lavt stofskifte på vores hjemmeside tvsyd.dk.
Privatpraktiserende læger kan sige nej til at helbrede deres patienter, selvom den rigtige og godkendte medicin findes på hylderne. Mennesker med en stofskiftesygdom er dybt afhængige af den her medicin. Den hedder thyreoid, og den bliver fremstillet et sted i Danmark, og thyreoid er receptpligtig. Lægerne kan uden problemer udskrive medicinen, men alligevel har mange patienter svært ved at få adgang til den. Det er nemlig op til hver enkelt læge, om de vil udskrive medicinen eller ej. Og det vil langt de færreste. Tilbage står forvirrede og frustrerede patienter, der bare gerne vil have den medicin, der virker. Hver dag tager Jeanette Hyge Det her, det er Eutrox. en pille mod sin stofskiftesygdom, men Det duer ikke længere. Så nu er jeg lidt i knibe. hun vil hellere skifte til præparatet thyreoid. Jeg ved, der er rigtig mange mennesker verden over, der har rigtig god brug af dem. Men der er bare ikke nogen, der vil hjælpe mig med at få dem. Hendes læge vil nemlig ikke udskrive medicinen. Jeg synes, det er rigtig svært at være på en medicin, der ikke virker for mig længere, og så vide, at der faktisk er medicin i Danmark og på Danmarks apoteker, som virker for mig. Det er udfordrende, og det er hårdt at vide, at jeg faktisk er overladt til den her medicin, og hvis den ikke virker, så er det bare ærgerligt. Jeg tager 3 her om morgenen. I Horsens sidder der Sådan. en glad kvinde. Sammen med et glas vand. Tina Dreyer har siden november fået thyreoid mod sin stofskiftesygdom. Det er det bedste, der er sket i mit liv længe. Men den lille pille krævede en lang kamp. Det tog 3-4 måneder at finde en læge i Jylland, der vil hjælpe mig. Og mange telefonopkald. Og som oftest lød svaret, Og det er farligt. til trods for at medicinen er godkendt af Sundhedsstyrelsen. Jeg har dem stående herude. I Horsens står thyreoid også på hylden. Jeanette Hyge har fået en anden læge til at skaffe medicinen, men Jeg tør ikke tage dem. hendes læge vil nemlig ikke hjælpe. Jeg tør ikke at være alene i at øge dosis, og har ikke nogen at fortælle, hvordan jeg har det. Hvorfor skifter du ikke bare læge og finder en, der vil hjælpe dig med det her? Det kræver energi og overskud, som jeg ikke har nu, og skulle ringe til måske 50 læger. I Horsens er overskuddet anderledes. Her håber Tina Dreyer, at også andre får adgang til medicinen. Sådan at de også kan lave de ting, som de også gerne vil. Og den udsigt kan Jeanette Hyge godt lide. Jamen, det vil betyde et helt nyt liv. Og vi ville gerne have spurgt lægerne, hvorfor der er så stor forskel på, hvordan de udskriver medicin, men lægernes forbund PLO vil ikke stille op til et interview i dag. Heller ikke Sundhedsstyrelsen kunne medvirke til et interview hos os i dag. Sundhedsstyrelsen lader sig kue af lægemiddelindustrien. Sådan lyder kritikken i dag fra denne læge. Han er en af de få, der er villige til at udskrive pillerne her, thyreoid. Det er en medicin, der kan hjælpe patienter med en stofskiftesygdom. Og kritikken fra lægen kommer efter, at vi her på TV Syd i går fortalte, at nogle stofskiftepatienter har svært ved at få adgang til den medicin, som hjælper dem bedst. En af dem, vi fortalte om i går, er Tina Dreyer. De har ændret mit liv til, at jeg er blevet den gamle Tina igen. Men det tog Tina Dreyer flere måneder at finde en læge, der vil udskrive medicinen. Thyreoid bliver produceret her i Danmark, men det kræver en udleveringstilladelse fra Sundhedsstyrelsen at få adgang til pillerne. Og det får altså lægen her til at kritisere Sundhedsstyrelsen. Han undrer sig over, hvorfor styrelsen har gjort det så besværligt at få fat i medicinen. Sådan lyder det ret ofte hos Carsten Vagn Hansen. Meget af sin tid bruger lægen nemlig på at udskrive recepter på thyreoid. Når de så har haft glæde af at få thyreoid, fået deres livskvalitet tilbage, så skal de også have lov til at have det. Men det er ikke let for stofskiftepatienter som Tina Dreyer her at få medicinen. Det tog 3-4 måneder at finde en læge i Jylland, der vil hjælpe mig. Glostrup Apotek er det eneste sted i Danmark, der producerer naturmidlet.
Og for at en læge kan udskrive recept på pillerne, skal de først have en udskrivningstilladelse fra Sundhedsstyrelsen. Og det er ifølge Carsten Vagn Hansen noget af en omvej. Jeg synes bestemt, at Sundhedsstyrelsen gør det meget besværligt for folk at få det, som virkelig kan hjælpe dem. Og jeg mener ikke, der er en fornuftig baggrund for det. I dag er Tina Dreyer glad. Og de har ændret mit liv. Men anderledes negativ var hendes jagt på medicinen. Her blev hun ofte mødt af svaret. Det bruger vi ikke. Vi bruger kun Eltroxin. Vi vil ikke bruge anden medicin, og det er farligt. Og at det skulle være farligt, afviser Carsten Vagn Hansen. Mange læger vælger ikke at udskrive tyroid. Du vælger at udskrive det. Kan det ikke lige så godt være dig, der tager fejl her? Ja, det mener jeg bestemt ikke. Og det er jo også sådan, at man kan få det i resten af verden uden store problemer. De praktiserende lægers organisation siger i dag, at de lytter til specialisterne på området, og derfor sjældent vil udskrive medicinen. Men det er ifølge Carsten Vagn Hansen ikke hele sandheden. Jeg tror, det er fordi, det koster besvær for lægerne at søge om udleveringstilladelse inde i Sundhedsstyrelsen. Det er en kompliceret affære med masser af papir. For selvom tyroid er godkendt i en række andre lande, blandt andet Tyskland, er det ikke godkendt i Danmark. Og så kræver Sundhedsstyrelsen, at patienterne skal have en særskilt tilladelse. Det er medicinalindustrien, der påvirker gennem specialselskabet, påvirker de Sundhedsstyrelsen til at forsøge at få forhindret, at man bruger det her produkt. Så får de jo ikke solgt deres kunstige produkt. Og vi ville selvfølgelig gerne have hørt Sundhedsstyrelsens svar på kritikken her, men heller ikke i dag vil nogen fra Sundhedsstyrelsen stille op til et interview med os. Demonstration. You are not alone. Thank you so much for coming today. We know many have travelled far to be here today. And we know many of you are still suffering because of your thyroid condition. So thank you for coming today. Og på et tur, en flora, som bliver så sur. Liv i vores celler, det er det, der tæller. Patienterne kræver ekspertise. Mange får det ikke godt, ender med en krise. Selv at medicinen gives, men vi er jo ikke ens. Liv i vores celler, det er det, der tæller. Sundhedsoverstyrelsen svarer nu på prøver. Jeg vil kunne vise dig alt, hvad du behøver. Men nu kan det være nok. Det er skudt af vores krop. Liv i vores celler. Det er det, der tæller.
Thank you.